går løs, som det gør nu. Se det? Ja, styr den sådan. Vi så ikke mere den vej der? Nej, det kan du. Nu er den gået lidt over. Styr den mere sådan, så den er sådan. Og så skal man kunne se, hvor man var på søgkortet lige tiden. Ja. Øl? Ja. Hvad er det, siger du? Nej, ikke lige nu. Selv her en der. Men du er dernede, hvis du kan tage et æble og en kniv. Jeg vil også gerne være med det. Et æble og en kniv. Jeg vil også godt være med det æble. Jeg kan ikke åbne munden så meget, så jeg kan knæve.
Ham derude, han er sgu da sådan også lidt som kurs samtidig. Ligesom Man kan ligge og sporter lidt. Jeg tror ikke, han er det på vej dernede af også. Hvad? Han er vel også på vej dernede. Jo, det ligner sådan en fiskebåd, gør det ikke? Det går også. Det går sammen godt. Ja. Der var en pænt opslag derude. Ja. Swing Rescue, det var noget med Toraskov. Siger det dig noget? Siger jeg. Toraskov, ja, det er lige udenfor. Det er korrekt, ja. Det er lige udenfor. Nej. Ja, det er der. Jeg har det ikke endnu. Hun skulle lige ud og have fat i roret. Men hun har maskinskade i hvert fald. Jeg skal få en navn til dig lige om et øjeblik. Okay. Jeg hører hvad det er. Danskerne kalder Mayday på radio. Er du her? Prøv at trykke lidt. Der ligger lidt væk, så ikke vi kan høre den anden. Ja, danskerne kalder Mayday. Hvad er dit skibsnavn? Kan jeg tænke dig det bare? Der ligger stort i dag, ikke? Jo, det kan ikke. Tænker, har du en position? Det er fint, tak skal du have. Swing Rescue? Ja, okay, det kan være, at vi skal prøve at tage den. Hun skulle ikke lige uden for Torakok Havn. Jeg hører hende også dårligt. Jeg hørte det som Tinka.
change the battery. Ja, det vil ikke gerne stoppe. Så det må jo faktisk være noget lettere nu. Ja, det er godt nu. Det er det nye 60 på 60. Bare til lakker ned. Plastik. Og det er det nye rundfor 60 på 60. Altså, der har jeg selvfølgelig 2 trøjer ind under her. Og foruden alle dem, jeg havde på det. Men jeg har heller ikke fået det. Det er dejligt kommer jo det der. Nu skal jeg sgu da ikke købe nogen, når jeg har fundet ud af det her. Det er meget billigere. Kan jeg jo finde rulle poser, det koster vel 10. Men de kan holde til næste sommer med. Danske brødhoved er to. Hvad siger du? Danske brødhoved er to. Ja, Det er da klart. vi taler bare ud om ting. Vi er bare blevet færdige med det mad der. Nu er der nogen, som der kan kæmpe den her. Kæft, hvad for noget? Der er lidt, jo, det er under dine fødder, der er lidt mere. Og mere.